Det er den hvide stør, vi går efter. Det vi så fisker med, eller vores guides over, de fisker med, det er meget frisk fisk. Når størren tager madingen, så vil den typisk gå hen, når den har duftet den og fundet madingen, så skubber den sin mund ud, og så suger den madingen ind. Det vil sige, at der bliver sådan et svagt træk i stangen. Og det, der er vigtigt, det er, at når den trækker nedad, det er, når den har suget den ind, at der giver man et tilhug. I det her tilfælde, på den båd, vi er på her, der ruller man meget kraftigt med hjulet. Og der er så en cirkelkrog på i den anden ende, som kroger fisken. I andre tilfælde, der skal man løfte og kroge fisken. Det er lidt forskelligt. Det, der er fascinerende ved størfiskeri, det er, at du jo aldrig ved, om det er en 20 kilos fisk, du prøver på i den ene, eller om det er en 300 kilos fisk. Så det der øjeblik, det der sug i slangen, det øjeblik, hvor du ruller hjulet og mærker, hvor stor fisken er, det splitsekund, det er simpelthen fantastisk. Fordi enten så er det noget, du kan mærke, du kan magte, eller så er det simpelthen bare noget, hvor du fanger en fisk, der er meget større end dig selv og meget stærkere end dig selv. Og der er ingen mod her på krogen, så du skal simpelthen bevare en konstant kontakt med den, for ikke at miste den. Det er lidt af en oplevelse. Den er i en flod, og floden er mellem 10 og 30 meter dyb, og der er en ret kraftig strøm i floden. Så det vil sige, den har magten bag sig, kan man sige. Den har strømmen med sig, den har kroppens størrelse med sig. Så det er ikke dig, der trækker fisken ind, det er dig, der trækker båden hen til fisken hele tiden, hvor efter fisken trækker ud igen, og så trækker man båden hen til fisken, og så trækker du ind igen. Sådan er forløbet egentlig. Og til sidst, hvis du er stærk nok, jamen så vinder du. Så bliver støren træt, så puster den luft ud, og så kommer den op til overfladen. Og når først den er der, så er der rimelig stor chance for, at du får den. Så sejler man ind til kanten. Og støren, den bliver meget passiv, når den kommer helt op til overfladen, den får hovedet op over vand, eller op i vandoverfladen, og så kan man tage nogle helt fantastiske billeder af den. Hvad så, Mikkel? Hvor stor er den? Tæt på 2,5. Rigtig fed stør. Med livs fight. Det var super fedt. Men vi er ikke færdige nu, vi skal sgu have en mere.